Goddag og velkommen til Psykolog Tanja. Nu må vi se, om der er nogen, der har brug for min hjælp. Hallo, det er Tanja. Ja, din tid er om 10 sekunder. Farvel. Ledningen er lidt dum. Ja, sæt dig ned der, og så lige gør plads til din, hvad er det? Det er en guldben. Den hedder guldben. Så guldben er et kæledyr. Ja. Hvilken lyd laver guldben? Okay. Ja. Så skal vi lige finde den rigtige side. Det var der. Så vil jeg starte med at sige hej. Velkommen til. Hvad hedder du? Jeg hedder Spacer. Er du en han eller en hund? Jeg er en han. Okay. Spacer er en han, og Spacer hedder Spacer. Ja. Og Spacer har sit dyr med guldben. Hvorfor er den hedder guldben? Fordi den har guldben. Nu Kan skal du lige vise din ben? guldben. Guldben. Ja. Ja. Okay. Guldben. Hvor gammel er I? Jeg er 2 år. 2 rumår. Ja. Hvor meget er det i normale danske år? Det ved jeg det ikke. Nå. Så må vi lige slå det op bagefter. Hvor gammel er dit guldben så? Okay. Så kan jeg lige bede, ringer lige til kamerafolk, jeg beder dem om at lige søge på sådan noget. Hej. Ja, jeg vil gerne have, at de lige søger på, hvor gammel 2 rummer er i danske, og hvor mange 1,5 rummer er i danske normale år. Hvis I kan gøre det. Ja. Hej. Sådan. Nu har jeg snakket med dem. Sætter jeg lige ned igen. Hvad er din hobby? Eller hvad er jeres hobby? Hvad er en hobby? En hobby, det er noget, I godt kan lide at lave. Flyver rundt mellem Mælkevejen. Kan guldben også lide det? Ja. Okay. Hvad er jeres problem? Vi kan ikke finde vores rumskib. Ja, det er jo lidt svært. Hvordan plejer jeg at komme op i det? Vi plejer at blive skudt op med en laser. Hvor, der var I landet, hvor landede I så henne? Vi landede i dit venteværelse. Måske er rumskibet er derude. Eller skal I sådan klappe på det, eller skal I bare råbe sådan noget spaceship, eller sådan noget? Vi råber vores kodenavn. Kodenavnet er Paljet. Paljet? Okay. Og så skal vi selvfølgelig råbe det på vores sprog. Okay. Hvordan siger man det på jeres sprog, uden at råbe helst? Okay. Hvad sagde jeg lige før? Du sagde, jeg er blevet bidt i numsen af en ananas. Okay. Yeah. Hvad er jeres yndlingsfarver? Blå og guldben yndlingsfarve er guld og rød. Og så er der også grøn. Er der sådan noget, I specielt
godt kan lide sådan noget, for eksempel naturen, eller nogle ting, der gør et eller andet bestemt. Skinnende ting. Det er derfor, jeg godt kan lide paljetter. Ja. Har jeg overhovedet et ansigt, eller er det her jeres ansigt? Hud. Er det her dit hud? Ja, det er min hud. Okay. Hvad hedder jeres forældre? Det er sådan nogle, I er blevet født af og sådan noget. Jeg blev